afkalkning med C-clean. Dette er en C-clean og med afkalkningspulver. Åbner C-clean. I bunden af C-clean er der sådan en pad. Den kan bruges til mange gange afkalkning. Cirka 10 gange kan den bruges. Så vil jeg anbefale, at man skifter padden. Du putter afkalkningspulver ned i. Lukker. Og så er C-clean nu klar til at kunne komme ind i maskinen. For at åbne, skal vi have stykket af. Jeg lægger den her, så det vand, der måtte komme ud, når jeg tager filteret ud, det kan dryppe dernede i. Lægger det eksisterende filter, og så sætter jeg C-clean ned. Drejer den på plads, og så er det, at den skal tændes og dermed køre sit eget program. Trykker på mode. Så skete der noget, så går vi back end, indtil vi kommer hen til der, hvor der står clean. Så trykker jeg på power. Og så vil maskinen begynde at clean. Og nu står den så i 20 minutter til en halv time og cleaner. Og når den er færdig, så bliver den normal på skærmen igen, og så kan du afmontere C-clean og sætte filteret i.